can like English. Hello, we're gonna be jumping as high as we can today. Er den på 40? Nej. Nå. Det bliver 10. Kom, jeg springer forrest. Springer du over 10, så springer jeg også over 10. Så skal vi gerne op. Du kan bare gå klar igen. So she stum. Jeg kan til at sætte den op på 60. Det bliver lidt mere akavet af. Noget, der tager mig. Stum. Så kommer jeg. We're horse girls. Of course, we have hobby horses. nej, det sagde jeg ikke. Åh nej, nu bliver det 60. Nu kan jeg snart ikke mere. Flyt dig, Happy. Flyt dig. Spring forrest ellers. Du lige sprunget 2 spring på 70. Er det bare? I know. Silly me. If Silly you girl. like it, then you should put a ring on it. Shut up. Han gør det først, det kan du. Det er sådan sjovt. Vi tager en sådan marketræk først, og så skiftede vi bare. Jeg tror ikke, jeg kan mere. Du kan da prøve. Du har 2 Nu danser jeg. Så. Jeg kan ikke love noget. Nej, Det kan godt være, jeg kommer til at vælte den. Må jeg springe forrest? Ja. Tak. Hvis den ellers skal jeg ikke sætte den op igen. Bare prøv. Du kan ikke sige, I don't want to try. Prøv igen, hvis du vil. Jeg prøver igen. Ja, jeg tager igen. I'm gonna try again. What the fuck? Han fik du den test. No. I don't know. I'm gonna try again. No, it's staying like. Staying alive. Staying alive. Selvfølgelig har vi han noget lort. Det kan jeg ikke. Oh my god! Så fortsætter jeg bare. Dans imens. Altså, du kan ikke springe. Det ved jeg godt, men det er jo når du ikke er der. Så nu jeg kommer nu. Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Okay, Alba, du ved godt, det har lige akkord. Nej, men det er det. Du må godt sende den her video til mig. Er du klar? I'm gonna say this. Ja! Du prøver igen. He cannot do it. I'm not doing it. Kom ind. Det gider ikke mit hoved. If you like it, then you should put a ring on it. I'm gonna move. Yeah, you're gonna move. I'm gonna move. Jeg sætter den op. Du er så tæt, det der.